Halløjsa, og velkommen. Vi er i gang med at spille lidt Ticket. Og jeg håber, I vil se med. Ja, det er Vestjylland, det der. Og jeg hedder sgu Peter. Så ved I det. Skal vi ikke bare komme i gang? Jo, lad os komme i gang med afsnit 2. Ja, det er sgu afsnit 2, det her. Det er dejligt. Det er dejligt. Nu Skal vi i gang? Ja. Lad os komme op i det hul her. Hvorfor ender vi altid ned i det hul her? Hvorfor løber den nu op her? Der skal sagt mig ikke være blomster hernede, det ser muligt. Vi skal ikke have blomster i det hul. Hvorfor lukker du mig ned? Nej, det er ved at blive mørkt. Nu er der et dårligt tidspunkt at filme på. Det siger jeg ikke lukke mig ude. Det vil jeg svømme. Det må du ikke. Det er den træls noget, vi ser mig. Jeg vil have en svamp. Jeg vil have svamp. Ja, men så må vi jo starte afsnittet med at sove. Når vi skal have noget svamp. Vi skal først finde ud af, hvad vi vil lave i dag. Jeg tror sgu, vi skal have farmet lidt mere. Vi skal farme lidt mere. Vi skal begynde at se, om vi ikke kan få noget, en generator eller sådan noget andet, så vi kan få noget strøm. Og en macerator. Hvis vi kan finde noget til det. Jeg tror også, vi kan finde i den grotte, vi fandt sidste afsnit. Ja. Det synes jeg også. Der var der ingen gæster i dag. Kongen gider sgu ikke at sove med os igen. Jeg vil gå ned og få dem. Vi skal først lave en bro over. Skal vi ikke få lavet et eller andet derovre, sådan at det, vi ikke skal igennem det vand der hele tiden? Jeg vil se, om jeg kan lave en lille bro. Nej, vi laver den nok ud af sten, så. Det er det der pænest. Så skal vi lige have nogle sten først. Derfor kommer jeg lidt af. Hvis jeg må. Kan du så farme nogle sten, mens jeg kigger på noget andet? Ja, du går bare længere ind, hvis det er du. Så ligger der en idé. Det må lige tage. Det er et fint bjerg, vi har fundet her. Der er også en over på den anden side herovre. Nå, jeg går bare ind af her. Der er masser af sten. Jeg kan komme tilbage og lave en færkel. Jeg har en færkel, hvis du vil have en enkelt. Men det er måske ikke så meget. Jeg har også en enkelt. Så er vi der to. Det er der altid med. Ja. Der er en zombie. Gå væk. Jeg vil ikke dø. Jeg har allerede været død nok i forhånd. Og det er du også. Det bliver vi sikkert til mere med graven. Hvorfor kommer de sådan pumpende, når man er i gang med noget? Jeg er nødt til at spise noget. Vi skal også der farme noget mere kugle. Ja, det prøver vi bare at kigge efter, mens vi er hernede. Så det er godt nok lang tid, det her. Synger de? Synger de lidt sammen? Synger de lidt sammen? Hvad er det? Må jeg synge med? Nej. Har de fået vand? Jeg får våde fødder. Det er træls. Se min lille firkant. Jeg vil med. Ja, der er en creeper, den kan vi ikke lige virke. Ja, jeg går tilbage. Den springer snart i luften, det skal den ikke. Du skal dræbe den, ikke springe den. Jeg tror du, jeg prøver på. Springe den. Ja, der sætter på. Det er det bare. Ah, der var en firkant. Der var en lille mand der. Ham kunne jeg ikke lide. Det er bare rar. Det er bare dejligt. Det er bare rar. Ej, noget kul. Der vil nemlig mangle på. Hvor kommer jeg nu op? Øj, der er en zombie spawner her. Har du fundet en zombie? Du må ikke smadre den, du skal bare sætte lys ved den. Fordi så kommer der ikke noget. Kan du ikke så lige komme og hjælpe mig?
Dødsekøren, lige finde et kul her. Hvis du altså klarer det. Nej, du, ja, sådan der. Det er nok, det er rigeligt. Jeg ved ikke, hvor du er. Jeg er gået op i gang. Jeg gik den anden vej. Jeg kunne ikke lide en klipper der kom. Jeg gik igen. Og der fik du den hjelm. Jeg fik en jernhjelm. Det er sgu da dejligt. Den skal være på. Så kan jeg hovedet ikke nøje mere. Jeg kan ingenting. Næsvig. Skal vi se kisten. Og hvede og nogle kakaobønner og håndkrav og noget brød og 2 jernbarer. En snor. Og der var der masser af kul her. Og en musikplade dog. Spiller de musik i Monstergraven? Ja, vi har fundet en plade, der skal være musikafspiller. Den er mere på. Nu er det der i. Det er grønt, den ender sgu her. Ui, og der er lige forbi nu. Hvad er det går? Nej, jeg må ikke dø. Jeg har ikke lyst til at dø. Au. Slin er ude her. Nu må jeg ved at finde mig selv igen. Nå, der var et bitte skelet. Noget mere kul her. Så jeg har skaffet en matchsten. Jeg har skaffet sengen til en generator. Men vi skal have noget kul, så vi kan brænde noget. Vi kører på kulkraftværker her, ja. Ja, men vi skal også have skaffet en redstone, for ellers så kommer vi ikke langt. Nej, der vil jeg ikke kigge. Nej, der vil jeg ikke kigge. Gå væk, jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide det. Gå væk, skelet. Jeg vil ikke lide dig. Jeg skal lige tilbage. Det er sgu dejligt, når vi får en bro. Nå, der var du. Der kan jeg ikke lide. Jeg har ingen bukser på. Jeg skal ingen bukser på. Nej, jeg kan se en æderkop. Vestjylland, jeg har ingen bukser på. Det er sgu da bare ulækkert. Jeg har ingen bukser på. Kæft, hvor er det blom. Det ved jeg godt, jeg har ingen bukser på. Nøj, hvor er der noget bøf. Har de noget bøf til mig? Nu har jeg bukser på igen, så har jeg bukser på. Nu ligger de dejlige ting herinde. Kan vi ikke miste dem? Hvad fanden er det her? Jeg laver lige nogle små kæde. Har vi smok her? Det har vi da snart. Kan vi lave smok her? Ja, sådan er cool. Bedstemor-smok her? Vestjyderne. Det er en god gammeldags vestjysk småkageopskrift, dog. Ja, det er den. Det er den gamle. Det er fra den gamle fabrik. Eller, nej, det må det ikke være. Nej. Det er vores fabrik. Vi har vores egen lille fabrik her. Ja. Jeg er klar, at jeg kommer ned fra. Der var blomster, dem gider vi ikke have. Vi kan ikke lide blomster. En lille blomster. Jeg kan ikke lide blomster. Kan du lide blomster? Jeg har et hul her i væv, derovre. Hvad? Der er et bitte hul deroppe. Er det et bitte hul? Ja. Der er også en åkaner. Vi kan også lave en bro af åkaner. Det kan vi godt prøve. Så er det en video. Ej, så er det skelet, mand. Ja, du er sikkert ham med døde af. Hvad er mine hænder? Mine firkantede fingre. Har du firkantede fingre? Jeg skulle rigtig ned. Og der er der masser af kul her. Vi skal også lave dem mørk. Hvad er der en med? Nej. Der er vist en intermand et eller andet sted dernede. Det er noget uran. Nej, det er da noget flot med. Det kan jeg ikke farve med den her. Jeg skal en jern i. Skal vi have jern til det? Før den her farve med det bare noget kår. Der er der masser af jern her. Det var, nej, det var ikke noget jern. Det var noget kul, faktisk. Så er det død dog. Helvede. For helvede, det er noget lort. Det var flødt, ja. Hvordan går det? Skal der noget mad? Er de sultne? Lidt mere derinde i sager her. Hvor nummer til? Jeg tænkte lige, du sagde te. Det synes jeg, det kunne også være derinde. Jeg kan godt lige bruge noget te her. Skal jeg te på det? Jeg skal ikke noget til på det. Der er noget mere uran, men det kan vi ikke farme endnu. Mangler sgu noget jern, har vi. Min laver det her. Jamen, havde du ikke noget jern herhen? Jo, det har jeg sgu. Det har jeg sgu da lagt ind i kisten. Så
Ja, det er mig, der har hjernet. Undskyld. Det kan også være jernbar inde i kisten. Jeg kan da sige, jeg har ikke fundet noget sjovt ned. Nej, vi skal ikke lave et eller andet olie noget. Det gider vi ikke. Så har vi noget mere kul. Og der kommer mere nu. Der er nede og kop. Ja. Den vil dræbe dig. Vil du noget sten? Jeg skulle lave en sten. Døde du? Den døde du. Nå, jeg tror det var dig, der døde. Nej. Jeg synes, det var noget mærkeligt at sige, jeg døde. Jeg døde. Som jeg altid siger, man kan aldrig få nok kul. Jo. Nej. Når du begynder at ryge det, så er det for meget. Aldrig Hvis du få begynder at putte det i pivo, så er det satme for meget. Jeg tror, du skulle have fundet nederkopsborgerne. Har du det? Hvorfor det? Fordi der kom Er der virkelig mange? Ja, der er virkelig mange. Der kom lige 2 på en gang. Jeg døde dog. 2 på en gang, så er der kommet spawnet. Der skulle det. Jamen det er der sgu også. Lige her. Og så bare sætte en masse lys. Og der. Hvad har de her jern og redstone? 3 redstone. Åh, det er det der, det skal vi finde. Og noget brød og noget gunpowder og en knald. Jeg kan se, du har fundet den der Og mere redstone. zombie spawn. Og 6 redstone og 4 i spanden. Hvad er det her? Og smutter vi sgu igen. Jeg tror sgu lige, vi skal op. Jeg har sgu nogle små lag spikes. Har du det? Ja, det er lag. Det er så meget, faktisk det. Det skulle du da stoppe. Skal jeg lige have fundet ud af. Faktisk det Nu er jeg først kommet op på den anden side af bjerget, kan jeg se. Jeg er langt væk nu. Men du skal tilbage nu. Skal vi ind og sove? Hvad er det? Skal ind og sove, venner? Prøv at se, jeg har lige fundet noget, jeg skal se. Ja, du er ikke til det. Du skal ind og sove. Jeg skal lige herovre, jeg tror. Hvor skulle det? Det er sgu lava. Ja, det var lidt en vulkan, men det var det ikke. Var det ikke en vulkan? Nej, det bare lava. det var bare en lavasø. Lidt mere. Nu har vi den inde i jernbar og 6 redstone. Ja, det er kul. Det kan godt lide den. Det er jo lige for en gæst, måske. Så er der ikke noget kover over. Så smadrer jeg ruden nu. Hvad siger de? Jeg baller ruden. Får du til at balle en rode? Nej, jeg gør sgu ikke. Nå. Jeg har sgu 4 sadler dog. Hvad fanden skal vi bruge dem til? Hvis jeg rider på grise. Man kan jo ikke. Du kan sætte ride på en ko. Det tror jeg ikke. Jeg mener heller ikke, man kan. Vi kan lige prøve. Nej, det må man ikke. Det må man ikke. Konen vil ikke rides til. Nå, nu er jeg ovenpå, sgu. Nå, så må jeg lige lave en sti ned. Så kom der jo herhen for at kære. Okay. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme ned. Ja, der kan man gribe efter mig. Indenfor. Det gider jeg klare med. Er den indenfor? Nej, det er udenfor. Det er lige. Jeg skal lige. Ja! Gemmer mig en ting. Jeg har engang et sværd eller noget, jeg kan forsvare mig med. Nå, men nu er jeg i hvert fald nede. Nu kommer jeg. Så kan jeg se mig. Ja, dernede kom, der kan jeg ikke lide. Jeg kan godt se dig. Kan du det? Hvor kan vi? Der er mange creeper, kan jeg se. Og et skelet. Der kommer en vandhed og kommer efter dig. Det er bare en bitte. Den kommer også ind bagfra. Bagfra. Altså, hvor? Der kommer der mange. Skal jeg løbe? Jeg kan ikke løbe, jeg er for sulten. Skal derind? Jeg er inde nu. Vi kan jo ikke løbe, okay? Nej. Du er væk. Kom ind. Kom ind. Ind og sov.
Kan vi ikke? Den er sikkert på taget. Jeg er lige så rød lige på det her ude. Lad mig få den til at springe. Det hul skal vi lave det i morgen. Noget af et hul der. Det er sgu tid til næsten, at vi skal stoppe nu. Nå, men så stopper vi bare i kampens side. Kom her, kig. Vi skal op og danse i sengen. Vi danser i sengen. Vi står her i vinduet. Og så siger vi tak for denne gang. Ja, det gør vi. Vi siger farvel. Jeg ved ikke.